Som forældre til en datter i FK Odsherred, hvor har vi oplevet rigtig mange gode ting, via at der er rigtig mange frivillige i den her klub. Der har været rigtig mange ture, enten til noget, der hedder Rørby Stævne, som foregår mellem jul og nytår, hvor der bliver brugt rigtig mange fridage på at være sammen med vores børn, og det er et stort arbejde. Og vi har oplevet det igennem flere år nu, og det er ikke bare én tur om året, det er 2 ture om året, hvor det er 2 og 3 dage. Så jeg vil sige, at jeg bakker så meget op om den her klub, fordi der er rigtig, rigtig meget frivilligt arbejde, og det gør de sgu rigtig godt. Men nu vil jeg kaste bolden videre. Ja, og jeg kan så fortælle videre, at jeg har selv spillet her i klubben, og jeg har i mine ungdomsår, der har jeg været i blandt andet Prag og Holland på håndboldcups, og der synes jeg, at det er flot, at trænerne de gider bruge deres fridag og fritid på at tage med os nogle steder hen og vise os det, og ja, så spille mod nogle andre lande. Det har i hvert fald været nogle sjove ture og spændende ture, og det giver meget, at man får lov til at prøve det. Det var det.